Åh, her. Åh, heck no. Au. Alle those are the phones. Okay, okay. Go, go. Jeg venter bare på dig her. Gotta go fast. Ja, jeg kan godt. Kan vi ikke bare køre sammen nu, når vi sådan lige vil nærmest? Og så er det højere op her. Så skal vi da bare over til vulkanen og se. Skal lige logge ind for at drive her. Wow, Det kan jeg godt forstå. Det var godt. Jeg har taget på 3000 ekstra. Det var jeg også. Har vi ikke bare Trump? Jo. Ja, okay. Hvor mange hypers har du egentlig? 3 forskellige. Au. Der. Er det OG? Ja, det burde det lidt at være. Så venter man her. Du svinger en del med dit sværd. Nu skyder jeg dig for det. Det er bare sådan, ja. Ja. Oj. Oh shit. Au. Jeg blev ramt af en pil i siden. Og Det var gjorde bare... Au. Det kan jeg godt forstå. Okay. Prøv lige at glitch. Jeg prøver at glitch mig igennem her. Det må du ikke. Jeg skal bare spamme i. Hvorfor rører du ned i mig? I don't know, man. Ej, jeg står lige. Hej. Så har vi ikke bare venstre. Okay. Jeg glemte at dukke mig. That was kind of dumb. Ja. Okay. Jeg holder i ned, for jeg bare kan dukke mig. Bow, bow, bow. Hvad er din yndlingsbil? Min yndlingsbil? Det er nok... Altså om den er god, eller... Bare sådan design eller sådan noget. Et eller andet. Bare din yndlingsbil. Jeg er lidt ligeglad om det er sådan design eller... Så har vi museum op. Ja, jeg ved det faktisk ikke lige. Au. Voldet. Okay. Vi tager lige op og røver museum. Oh shit. Og flip. Jeg er op ad den her, mand. Bomberklar. Shit. Var det værd? Ja. Han tog ikke kylling Elisa fra mig. Nå, det var ikke det værd. Det var så meget det var.
Jeg er klar. Ja, jeg har allerede hævnt for 5 sekunder siden. Så var det imponerende nok, at jeg kunne. Der er selvfølgelig lige en Tesla lige i vejen der. Your Uber driver is here. Men kan jeg egentlig ikke bare holde en nede? Hvorfor? Sådan du bare kunne køre videre, og så er jeg bare hoppet ind i bilen. Men jeg tror, hvis du holder en nede, jeg er ret sikker på, hvis jeg trykker en nu, ja, så rører jeg bare ud af bilen nemlig. Bellat. Det tror jeg også, det er specielt for. Yay, 5.600. Du tog det heller ikke det hele igen nu, jo. Jo, jeg gjorde. Den her gang gjorde det. Ikke. Kom jeg lige til. Eller hvad? Nej, jeg gjorde Hvad ikke. Vi kan bare tage cargo-train og så tage mod. Vi kommer til at tage cargo-tog. Do, bo, bo, bo. Skyd mig. Helst ikke. Jo, tak. Amazing. Og så venter man egentlig bare her. Skal man bare hoppe ud. Ja. Tonight med be med see his cause me. Nu. Jeg hopper på igen. Jeg går bare herinde. Det er her vi er. Og så kan man lige spawne i bilen. Bum. Brum. Så er vi bare lige til casino. Yes. Jeg tror snart, jeg har fundet et par hjerneskader af, at du kører ind i den der flipping mur. Og den der bil. Jeg kørte ikke ind i den der bil. Jeg kørte over bilen. Du kørte ikke over bilen. Aha. Den er her, han Hjalte. 7, 3, 5, 2. Hvad er dit yndlingsrøveri egentlig, Hjalte? Hvad? Hvad er dit yndlingsrøveri egentlig, Hjalte? Hvad for noget? Dit yndlingsrøveri, hvad er det? Nå, røveri. Det her, fordi det er et gamblet sted. Ja. Okay. Det skal gambling. For mit er nok banken eller sådan noget. Det. Eller tårn, det er så også bare sådan. Ja, ellers så er det også tårn, fordi der er for mange monetos. Museum, det er også. Jeg kan sådan lidt lide alle faktisk. Juvelbutikken kan jeg også rigtig Jeg godt kan bedst lide. lide dem, der giver mange penge. Men den, som jeg allermest kan lide, det er nok jewelry. Ja, jeg synes også, den er meget god. Altså, det er den, jeg allermindst kan lide, så jeg. Jeg synes, den er meget god. Jeg synes ikke, den er meget god. Ja, altså, jeg synes bare, at den. Altså, den giver godt med penge, det er også godt, men. Jeg kan ikke lide, at man skal selv spam F for at smadre. Ja. If you know, you know. Okay, jeg tror meget på mig der. I'm just gonna heal here. Hey. Du gjorde det også for mig. Og hvor skød du den også selv? Det var også meget smart. Oopsies. Jeg kunne bare høre, at du gjorde det, fordi. Ja. Vi går til taget. Og det gør vi. Wow. Okay.
Oj! Rob the crown jewel free time. Ja, jeg klarede lige en task. Eller hvad det hedder. Det var da meget nice. Ja. Yeah. Du egentlig overhovedet lige den her nye opdatering, sådan med det der nye bane, altså sådan mappet, det er bare helt anderledes. Altså, jeg synes nok, det var en god idé, at der kom en ny en, men jeg ved ikke, om jeg vil med den. Jeg synes, den er fin nok. Det er bare sådan, jeg synes, man tager meget lang tid, når man kommer rundt på mappet. Ja, men så må du lære at finde de hurtigere veje. Altså, mit spørgsmål er, hvorfor kan jeg kravle på det her? Altså... Bam, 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 bam. Men så kravle herover. Man kan kravle over det hele, fordi der er væk. Det kan jeg ikke. For jeg kommer hele tiden til at hoppe op på dem. Au, du hoppede om på mit hoved. Og jeg har også beviser på det, for vi filmer lige nu. Ej, gør du? Nej. Yeah. Det var i onsdags, jeg faktisk filmede den sidste video. Mm. Du der er klippet lige om for hårdt, og Christian også klippet mig lige om for hårdt. Christian? Jeg er fra fodbold. Ah. Han er god. The Rivals? Ja. Hvad level er han i? Over 300. Au. Damn. Ja. Bro. Vi taler ikke om det. We do not talk about it. Nu skal jeg lige se noget sjovt. Det her, det er drip. Det her, det er så meget drip. Jeg skal en anden vej. Sjovt. Au! Hvad? Skal jeg sagsøge? Mener du? What do you mean about that? Hvorfor sendte du et lyn ned på mig? Og jeg ved det er dig, fordi jeg var stadig inde i vulkanen. No comment, okay? Mhm. Det var ikke mig. Det er så meget. Det er dig, jeg ejer den her, det ved du godt, det gør. My god. Cap. I smell cap. Mit du. Skynd dig ind, jeg når at komme ud herfra. Ja, du går bare ud. Vi kan også lave en Battle Royale, Hjalte. Hvad, Hjalte? Det er svar. I need an answer. What the? Så jeg fortæller bare, at det her det er drip. Altså det her det gav. Det er au. Og den kører også. Så skulle lige holde den der. Brrrr. Kør ned. Og bare igennem smørhullet. Så jeg tror, jeg har fået 3K i bonus så mange gange nu. Wow. Okay, jeg teleporterede bare herop. Det taler vi ikke om. Det gør jeg. Og jeg skydivede one, hvad? Hvor bliver du af? Jeg er nede eller? Jeg prøver at lade vand. Så jeg begynder at skydive. Så får lige sådan en her ved at stå over. Sådan der. Nu har du lidt sådan til hele, og så være hurtigere. Ej, hvor fik jeg det fra? Guderne. Jeg kommer lige om lidt.
Okay. Hvad skal vi gøre, mens han er væk? Har I nogen der? Nå, hvad er jeres yndlings, røveri og bil? Det kan I skrive i kommentarer. I'm back. Hvad laver du? Jeg har bare rundt på knogler. Prøv bare at køre forbi mig, så prøver jeg at holde en ude. Amazing. Se. Frontflip. What a trickstar. Ej, 1000 i bonus igen. Jeg elsker mig bare i dag. 0.000 i bonus igen. Ja. Yeah. Jeg hader mig bare i dag. Ja, det kan godt passe. Og for nej! Hvad er det, du laver? Oj, what? Jeg var også på. Jeg var også gerne på. Hej. Ja, hvordan blev jeg på den egentlig? Du kommer bare, ja, du er klar. Min bike, den skubbede mig. Er du død? Okay, Hej. Wasabi! Jeg tror, jeg sad fast på sådan det bag, altså, fordi jeg røg ikke engang af, mens jeg hoppede. Okay. Jeg var ved at hoppe ned i vandet. Okay, der var det 1000 i bonus, det er fint nok. Der var 3.000 i bonus. Amazing. Jeg har næsten ikke haft nogen røveri, hvor jeg ikke har fået bonus. Jeg har haft mange af dem. Mm. Jo. Hej. Jeg lander her. Jeg gør det der, fordi så... Hvad laver du? Jeg gør det der, fordi så kan jeg komme ned og lande på benene hurtigere. Fordi så ragdoll er jeg jo hurtigere. Og så... så kan jeg komme op hurtigere. Aha. Bare fordi. Aha. Alexander, jeg er i gang med at forklare min ene serie, jeg har haft indtil videre. Det er rigtig... Ja, det var lidt 2 teknisk set. Ah, du hopper på mit hoved, hvad skal det gøre det til? Jeg var så langt foran dig. Nej, du var lige over mig. Bogstaveligt. Ja, du var jo faktisk lige over mig. Hvad så, hvis jeg hopper på jorden, så var jeg i hvert fald over dig. Det var i hvert fald Ja, underligt, det var- under dig. Ham her. Jeg er bare 200 i. What the hell? Ej. Oj. Boy. Jeg tror lidt, jeg er glitched. Hej. Vi tager venstre. Okay. Det føler jeg bare. Jeg føler... Vi kan tage cargo ship efter. Det skiftede sig selv, og jeg skulle lige så gøre noget. Jamen, jeg tager bare højre så. Hvad, skal jeg prøve at trykke på space? Nej. Ungdom i dag, eller det kan du godt. Det er nok ikke så meget med det, men altså... Hvad? Der sad en der.
Det var ikke mig. Ja, det ved jeg godt. Nå, det ved du godt. Mhm. Vær klog. Mhm. Bye bye. Og her er en. 0.000 i bonus. Heck ja. Nu kører jeg. Er det der drip, eller er det der drip? Spoiler. Det er bare et trip. Minus trip. Og vi cargo ship, eller? Tisser. En guide. Det er bare watergun. Som der er. Jeg bare du tager bare vaultbike hen til, hvor din helikopter er, for min er nemlig lige heroppe. Tag på den her. Miau. Den her, man siger. We were out. Au. We are it. We are the dead ones. To be with you, yeah. Nå, det der banken er, jeg kunne ikke lige finde. Og bare lige, vi skal til at røve cargo ship. Er I egentlig vild, med den nye opdateringer? Skriv lige i kommentaren. Ja, kan I godt lide den nye opdatering? Den med den nye map. Ja, jeg kan ikke lide den nye map, men jeg synes det ellers så har det været en sygt fed live event i hvert fald. Ja, enig. Men ja. Der er ikke så meget at gøre ved det. Så mindre vi klager til admins. Men jeg synes, ja, jeg tror nok, det var en god idé med en ny map. Nu får du mig dræbt. Rip, bogstaveligt talt. Ej ja. Kan man ikke skyde tilbage på det her skib? Ja. Jeg skyder den! Ja, så kan man så en paralyze skibet. Jeg undviger. Og hvis I ikke vidste det, så kan man faktisk røve den cargo ship flere gange. Men dog kun 2 gange. Ja, så kun 2 gange, men jeg har jo godt røvet den flere gange. Og så hvis man kan røve den 100 gange, Det tror jeg ikke, du har tid til. så er I det mindste bare Ja, jeg kom til at hoppe ud. Jeg droppede en her, jeg tager lige fat i min snor. Jeg døde. Oh my god. Jeg spawnede her lige ved siden af. Er det ikke 3. gang, du døde? Anden gang. Skal jeg... Lad os tage powerplay. Hvorfor holder den her helikopter her, mand? Hvorfor holder der en helikopter der? Mysterie. Jeg hopper ud. Okay, jeg begynde. Lige parkerer. Han parkerer, og jeg begynder lige at lave porten. Banken åbner lige om lidt. Okay. Okay. Jeg er klar. 3. Ja. Nu. Ui, det var tæt på, at jeg lige blev lavet til en pandekage der. Eller kartoffelmos. Ja, det er både dejligt. Ja, så skal vi skynde os, fordi så får vi flere money dus. Ja, det gør vi nemlig. Og det er både dejligt. Vi elsker penge. Ja. Hvem gør ikke det? Ja, nej. Har vi ikke bare hen til casinoet, og så...
Jo, så skal vi komme over og gamble. Og hævne. Heck yeah. Ej, det er bare for sjovt. Vi gambler ikke. Kun ikke i virkeligheden. Kun dumme mennesker, der gør det. Det er i virkeligheden. Det spiller er anderledes. 7744. Det er en nem kode. Ja, dem her. Så helt galt. Det er den sidste. Der var den. Selvfølgelig altid den sidste. Hvis det er en af dem, der to. Du gik lige igennem det der spotlight. Hvordan tror du ikke damage? Jeg er professionel. Vi ses. Det er ham, der er død flest gange. Au. Det er fordi, du kører den bare lidt mere sikker. Jeg kører bare. Jeg kan den da ikke mere sikkert. Jo, fordi så når du er lav, så stopper du op. Jeg stopper ikke op, jeg bliver bare ved. Jeg stoppede da ikke op, der var lav i, elevatoren. Nej, fordi der var elevatoren jo allerede på vej. Det forstår jeg ikke noget af. Jeg havde allerede trykket på knappen. Så derfor havde den allerede bestemt, at den var skulle nedad. Så derfor, og boblen, den kommer jo ikke med. Det ved jeg godt. Ja, det ved jeg godt, at du også godt ved. Nu skyder jeg. Nu har jeg lige på noget bakken, der giver John. Bruh. What? Så jeg ved godt, det er meningen, du ikke skal dø, eller tage skade. Hvorfor siger du det sådan? Skal jeg skyde dig? Nå, der røg du. Det er lidt underligt, hvorfor man egentlig ikke kan se hinanden i elevatoren. Det er det der latency-agtige noget, bla bla bla, jeg ved det ikke. Au, du må ikke komme ned, tak. What the hell? Du må ikke køre det ned, så kører det bare over. Jeg må ikke gøre, som det falder, men jeg må godt køre det over. Det er jo ikke noget. Lad os have banken efter, og så juvelbutikken. Nej. Jeg vil også gerne lige have afleveret det der. Har du ikke lige gjort det? Jo! Jeg gjorde det bare. Hiha. Ja. Nu der er vi då, nu er det bare du der kigger. Ej, Bidi. Og efter juvelbutikken kan vi tage museum. Okay. Okay. Det er bare helt okay. Guld. Der er guld. Der er guld! Jackpot. Hvorfor kan vi egentlig ikke bare tage en af dem, der jeg tænker, det er mere værd? Ja, kan vi ikke bare også selv begynde at putte noget ned i vores tasker, vi har Nu her? tager jeg bare den der bunk, så tager jeg den her bunk. Og så tager jeg også hylderne. Ej, det er mig. Nej. Så tager jeg de her penge. Okay. Der er Du sikkert tager 100.000 kroner i hvert. Vil du dø? Nej, helst ikke. Helst not. Nu der er vi då, der er bare du der giver. Jeg moonwalker. Bet. 3, 2, nej.
der glas stod i vejen. Okay. Upsi. Se, der er faktisk diamanter i. Men nogle gange glitcher den, og så er der ikke diamanter i. Men man får stadig penge ud af det. Det er mærkeligt. Vi tager bare æskerne. Ja, det ligner det, at du tager æskerne. Vi tager glasset. Det ligner det heller ikke. Vi tager ikke noget, men vi bliver rigere. Ja. De putter vand ned i vores... Nej. Luft Vi ned i putter vores luft. tasker. Så bliver man rig. Det er fordi, det er sådan en diamantluft. Og så... Ja, det er sådan noget... man bruger penge på at... Indånden. Ja, ja, det gør man. Har du egentlig tænkt, at mennesker er den eneste levende væsen, der betaler for at overleve? Eller ja, kunne have et hus, og sådan noget betaler. Det er bare fordi, at mennesker de er sådan nogle luksusdyr. Au. Ja. Yeah. Tror jeg. Nå, det tror du det. Ja, måske ikke dyr, eller jo faktisk, teknisk set. Folk der kommer ikke herfra. Ah. Ikke meget. Museum! Extinct Dinosaur, vi er kommet... Ja, det der kommer til at være mange penge i repairs. Nej! Men bil er retarderet. Ja, det tror du ikke også, det er fint efter det her sidste røveri, så... Jo. Så skal vi vist afrunde det. Desværre. Yes. Vi bliver nødt til at snart stoppe. Ja. Vi har noget, vi skal. Det vi skal, det er at spille videre. What the... Så taber ham her, der meget Sigma. Jo, vi har en dupe glitch. Yes, og det der, det kan man også, hvis man timer det rigtig godt. Vi er nemlig det var totalt mening også, det der. Ja. Det er bare sådan, vi ikke skal tage flere ting, så tager vi bare kun én ting. Så sparer vi. Men en ting, jeg godt kan lide ved den nye opdatering, det er for eksempel her i museum, så kan man se, hvor meget det vejer. De der... Jeg er 1% HP. Så lad være med det. Ja, så kommer hent mig Uber. Breeds. Super glad. Jeg kan ingenting se. Lad mig lige gøre sådan der. Bedre. Altid husk lys. Ja, husk lys, som der aldrig er der faktisk. Det er bare bag en. Hot flip. Bak, bip, bip, bip. Du skal bare cut. Og det er lækkert. Out. Og man kan ikke se dig. Man kan ikke se dig for lyset. Ja. Okay. Ja. Det er så lige. Det er fra den her video. Bye bye. Oh shit, prøv vent. Bombardino crocodino. To say I got peace in my pocket, and I'm ready to rock it. No drama, no copy, no lie.